ikke glippe din yndlingsudsendelse på Danmarks ITV. Besøg vores TV-guide, enten via QR-koden her, eller via danmarkc.tv/tvguide. Hej, jeg er David, og du ser Danmarks ITV. Og hvis du synes, at Danmarks ITV er mega fedt, så gå lige ind og like det på Facebook. Velkommen til nyhederne her på Danmarks CTV. Her er overskrifterne. 5 kanoner vendte hjem til fæstningsbyen. Elever dystet i skole-OL. Bridgewalking giver overskud, og pengene skal nu gå til en ny attraktion for turister. Gymnasieelever var i hjemmeværn for en dag. Fredericia Bibliotek arrangerede sprogfitness. Red Barnet har moderniseret deres genbrugsbutik, og fredag stod den så klar. Ny forening har rundt 300 medlemmer. Ullerup Bækskolens pigefodboldhold blev fejret for en flot andenplads ved årets skolefodboldturnering. Men vi lægger ud med kort nyt. Velkommen til. Årets første krydstogtskib anløb Fredericia tirsdag den 3. maj. Det var krydstogtskibet MSC Preciosa, som er fra 2013 og kan medbringe op til 4.345 passagerer. Noget af det første de mange turister, der valgte at blive i Fredericia, blev mødt af, var de mange boder på J.B. Nielsens plads, hvor stemningen var i top i det gode vejr. Næste anløb af krydstogtskibet til Fredericia bliver den 4. juni. Her er det Norwegian Getaway, der gæster fæstningsbyen. Torsdag den 5. maj blev en kanondag for fæstningsbyen. Her vendte nemlig 5 kanoner retur til prinsessens bastion, efter at de har været på værksted hos Tubalga i Vejle. Carsten, det er en stor dag for Fredericia, og vi kan se frem til 6. juli. Denne gang med kanoner. Ja, lige nøjagtigt. Det er en stor dag i dag, og solen skinner, og vi får 5 af vores kanoner tilbage på volden, efter de har været til renovering hos Tubalga. Og det er bare en festdag. Hvad er historien bag de her kanoner her? Jamen, historien er jo, at prinsessens bastion, som vi står på nu sammen, er blevet sat i stand og udstykket, som den så ud i 1849, af Landskomiteen til renovering fra Sjævold i løbet af de sidste mange år. Men kanonerne, de har stået udenfor, og de trænger altså en gang imellem til renovering. For et par år siden, der var det helt galt, og der hævde vi dem ind. Så sammen med Fredericia Kommune fik vi lavet en aftale med Tubalga, og 11 af kanonerne skal renoveres. Det tager den tid, det tager. Nu er første omgang færdig, og i dag siger vi velkommen tilbage til 4 kanoner og en morter, som kommer tilbage her på prinsessens bastion. Men det renovering kanonen, det er vel ikke noget, man bare lige gør på et tidligværksted i virkeligheden? Nej, overhovedet ikke. Det er virkelig specialarbejde, og det er derfor, det er rigtig, rigtig godt, at vi kunne få fat i Tubalga fra Vejle, som egentlig er klokkestøber, men som har stor ekspertise i det her med at arbejde både med træværket og i særdeleshed med materialet, altså bronze og støberiet. Det er forhøjt også dem, som for et år siden renoverede landsoldaten, som står her lige bag ved os. Så det er eksperter, og det er dem, vi skal til at arbejde med, fordi det er ikke ganske almindelige renoveringer, det her. Men Fredericia har jo mange kanoner og andre ting, som hører historien til. Hvad er næste skridt? Nu får vi nogle kanoner tilbage. Er der andre ting, I skal støbeskin? Jamen altså, samtidig med, at vi får de her 5 tilbage i dag, så tager Tubalga faktisk de næste affotager med fra de helt store. Den, der står ude på spidsen, det er en 24 punds, og så er de 2 op på kavaleren, det er 2 84 punds kanoner. De bliver taget med, og nu får de så også undergået renovering. Samtidig så har de resterende af de små 3 punds kanoner inde. Og jeg forventer egentlig, at næste år til 6. juli, der er bastionen fuldt udstykket en gang til, så alt er på plads. Og sådan, så det står sådan, som det skal. Altså, vi kan ikke have Fredericia Vold uden også at have kanonerne. Det hører sig til. Det er en del af vores historie. Jamen det fedeste, det er jo en masse glade unger. En masse glade unger, som bevæger sig og har det rigtig sjovt med at bevæge sig. Det er det, der er det fede. På Ullerup Bæk skoleafdeling Skjoldborgvej blev der i uge 18 afholdt skole-OL.
Fredag dystede 6. klasser fra byens skoler mod hinanden i stafet, hækkeløb, turbokast og en masse andet udfordrende atletik. I samarbejde med Fredericia Atletikforening, der arrangerer vi skole-OL lokalstævne. For i dag er det for 6. årgang. Vi har i de forløbende dage haft for 4. og 5. årgang. Skole-OL, det er jo et koncept, der er lavet af Dansk Atletikforbund. Og det har vi indført her for et par år siden, eller 3 år siden nærmere bestemt, og så har vi været udsat i 2 gange her de sidste 2 år. Så vi er mega glade for at have det i gang igen. Så nu har vi en masse glade unger her igen. Det, de skal igennem, det er en række forskellige atletikdiscipliner, som er tilpasset et skoleniveau, hvor det ikke er alt for kompliceret, og hvor det er rimelig intensivt. Det vil sige, at klasserne, de er meget aktive, når de er her. Det er kort tid på hver station, så det er meget intensivt, når de er der. Det, de skal igennem, det er for eksempel en kastøvelse, som den, vi har i baggrunden her, hvor der er lagt 50 forskellige redskaber op, og så skal hvert redskab kastes én gang ud på banen, og banen er inddelt i zoner, sådan at dem, der er vores hjælpere, de hurtigt kan tilbringe det sammen. Vores hjælpere her, det er jo unge mennesker, de går i 5. klasse, dem, der hjælper her i dag. Og de er kommet godt i gang med det. De var lidt nervøse til at starte med, men nu kører det for dem. Det, vi ellers har, det er noget, vi kalder speedlængde, hvor man også skal springe længdespring, hvor hver klasse får 5 minutter, og så skal de springe så mange spring som muligt. Der springer man også i zoner, så det er nemt for dommerne at tælle det, og så man får afviklet øvelsen rimelig hurtigt og intensivt for eleverne, uden der alt for meget ventetid. Vi har 3 stafetter i dag. Vi har valgt at tage alle de stafetter med, vi kan. Og vi startede med en 10x150 meter stafet rundt om banen, som du ser her. Så starter dagen ligesom med at være meget intensiv, og man får løftet stemningen op. Og senere så har vi her midtvejs, så kører vi en hækstafet lidt længere heroppe bagved, hvor 2 klasser løber mod hinanden ad gangen. Vi har noget speed bounce over i hjørnet her, hvor man hopper fra side til side over en lav hæk, som man også kan bruge som frekvenshæk. Så har vi medicinboldkast. Den er lidt svær at se herfra, hvor man kaster med en tungere medicinbold. Det er også en øvelse, man bruger til kuglestødstræning, at man ligesom skubber bolden fra sig sådan her. Den har vi nede bag. Og dagen den slutter vi af med de store stafetter, det vil sige, at der kan man samle mange klasser. Vi har fået tegnet 4 baner op derovre, så vi kan løbe op til 4 klasser ad gangen mod hinanden. Det er en 20x60 meter stafet. Og i dag der har vi jo 10 klasser samlet, så vi får 3 klasser og 3 klasser og 4 klasser, så 3 heats til sidst. Så det bliver meget intensivt, og det plejer virkelig at være et brag til sidst. Jamen, vi har elsket det. Altså, det overraskende, det har egentlig været, at dem, som har været officielt dem, som vi har spurgt om, de gerne vil hjælpe i de forskellige klasser. De tænker jo i første omgang, yes, jeg skal ud og slippe for at være i skole, og så skal jeg herud. Og når de så kommer herud, så er det faktisk meget federe, end de egentlig havde regnet med. Vi starter med at invitere dem på rundstykker, når de møder de unge mennesker. Og så kommer der en sandwich her. Den kommer faktisk her om en halv times tid. Og så får de vand og juice. Vi har også sørget for vand og frugt og juice til alle deltagerne. Det er jo sådan, at vi får jo bevilget nogle penge fra Dansk Atletikforbund, skoleprojektet, til at afholde de her stævner. Og en del af de midler, dem bruger vi jo på forplejning til at forkæle vores officials, altså alle de unge hjælpere her. Og også de voksne hjælpere. Vi har nogle rigtig gode voksne hjælpere. Jeg arbejder selv på skolen her også. Jeg har en kollega, som er konferencier, og vi har en, der er første hjælper. Og så har der været nogen til at hjælpe om morgenen også her til at sætte tingene op. Siden opstarten af Bridge Walking Lillebælt er der samlet et pænt overskud. Det overskud skal nu bringes i spil til en række nye tiltag, der skal højne attraktiviteten i de 2 kommuner, Fredericia og Middelfart. Vi står her ved den gamle Vildbæltsbro, hvor vi jo over år har haft et samarbejde i Bridge Walking Lillebælt med Middelfart Kommune. Og det har lige stille og roligt genereret lidt overskud. Og der er bestyrelsen i Bridge Walking Lillebælt, de har sagt, lad os bruge nogle af de penge tilbage til erhvervet, turismen og til naturen i den ånd, der nu var skabt. Man kunne have lagt de penge ud til de respektive 2 kommuner, men det havde bare ikke været i den ånd, som det der med at bygge bro hen over bæltet, det har været. Vi vil binde Fredericia og Middelfart bedre sammen, både til gavn for de borgere, der er her, som kan besøge hinandens byer, men også til gavn for de turister, der kommer og besøger os hver eneste år. Så vi kommer til at have genopleve den gamle færgerute. Det bliver det ikke helt, men det bliver Aventurer, som ligger her bag ved os, som kommer til at sejle i pendulfart mellem Fredericia og Middelfart. Så den kommer til at sejle 4 gange i løbet af ugen.
to dage fra Fredericia og to dage fra Middelfart. Og det kommer til at foregå hen over sommeren fra den 20. juni og 8 uger frem. Man kan allerede i dag gå ind og booke billet på ensommerdag.dk. Så det er en god mulighed, tænker jeg, for både borgere og for gæster. Jeg tror, det bliver et aktiv for Fredericia, at vi kan tilbyde vores turister det, men også at vi kan tilbyde dem, der holder sommerferie hjemme i Fredericia, sådan en oplevelse lige her i det nære. Det er ikke alle, der lige kommer ud og sejle eller har en båd. Så har man muligheden her for 60 kroner for børn og 100 kroner for voksne at få en rigtig god oplevelse lige midt i det smukkeste natur. Det betyder jo, at vi har en ekstra blomst i buketten til dem, der kommer og besøger os og til de borgere, der er, sådan, så man får mulighed for også at stifte lidt mere bekendtskab med Fredericia. Der er jo masser at se på i Fredericia, og der er et levende butiksliv osv. Så jeg tænker, at det betyder, at der er mange borgere, der lige får den ekstra mulighed. Og tilsvarende, at der er mange fra Fredericia, der får mulighed for at komme hen og handle i en af Middelfarts mange specialbutikker og gå på restaurant eller café. Og også ser nogle af de kulturtilbud, der er. Vi har jo blandt andet Danmarks Keramikmuseum Clay, som er helt fantastisk. Vi har en keramikrute, der går igennem byen og masse andre forskellige former for aktiviteter. Nu er det sådan, at jeg tror ikke folk, der vælger at være turister i et område, de siger, at jeg skal være turister i Middelfart Kommune. Jeg tror, de vælger at tage til et område og være turister. Og lad os ikke sådan hegne ind af, hvor går kommunegrænserne hen, hvor vi lige har bestilt vores ferie. Det der, vi er jo opland til hinanden. Og give borgerne sådan en, eller turisterne sådan en samlet ferieoplevelse i hele området. Nogle stikker jo også af til Legoland som en del af det, og holde ferie i Fredericia. Og det er jo bare super fint, fordi hvis vi sådan siger, hvad man samlet set kan få af oplevelser her, så har vi så meget mere at byde på, end så mange andre steder i Danmark. Den 4. maj var en flok gymnasieelever ude og opleve, hvordan det blandt andet er at være i hjemmeværnet. Vi er på tur med Fredericia Gymnasie med en linje, der hedder HF Fort, som er en linje, hvor de søger ind til politiet og til forsvaret. Og vi er på en eventtur med dem, hvor vi giver et indblik i, hvad det vil være i forsvaret kontra til hjemmeværnet. Vi er en del af totalforsvaret i hjemmeværnet. Og vi har dem lige lidt over 24 timer her, og vi giver dem en suveræn oplysning omkring, hvad det er at være hjemmeværende, og giver dem nogle oplevelser. Det er meget hyggeligt egentlig, og også lidt få et indblik i, hvad det er for en verden. Også vi selv lidt har overvejet, om der skulle være noget for militæret. Så det er fint nok lige at få et indblik i, hvad det er. Og Line kunne da også godt se sig selv i uniform. Ja. Måske ikke lige inden for hjemmeværnet, men måske inden for noget andet militær. Vi har på Fredericia, der har vi nogle forskellige studieretninger, og vi har en af dem i vores HF-pakke, som er sådan HF Force-pakke, hvor vi er inde omkring hjemmeværnet, beredskab, politi og sådan noget. Det er sådan det, vi har fokuspunkt på, hvor vi i pakken jo har blandt andet noget idræt og psykologi, som vi laver masser på skolen, og så er vi ude blandt andet til politiet, men også sådan en dag her med hjemmeværnet, for simpelthen at se, hvad er det, man kan inden for hjemmeværnet, hvad er der for nogle muligheder, og egentlig give, hvad man siger, både den indsigt til eleverne, men også at de kan få et større perspektiv på, hvad er det, der sker i det danske land, og i det her specifikke tilfælde inden for hjemmeværnet. Og eleverne kommer der også til at afprøve flere forskellige ting. Vi startede med at være ude ved skydebanen, og så lave førstehjælp med forbindinger det, og så fik vi også noget kompas-træning, og så gik vi over til den skov, vi skulle være i, hvor vi lavede bioakker og fik noget feltrationsmad. Faktisk ret lækkert. og så ja, været der lidt, og der var nogle fra hæren, og dem fik vi også snakket lidt med. Og så er vi så kommet her til og har været inde på skibet der og blive vist lidt rundt. Derudover fik eleverne en overraskelse. De skulle nemlig gå med til fakkeltoget ind mod Rådhuspladsen. Og når det kommer til de såkaldte feltrationer, så er der da også en del meninger om dem. Ja, der var en sjov oplevelse, da de fik feltrationen jo. Der var en, der sagde, at hvis det er det, de skal leve af, så skulle hun nok overveje på, om hun skal i forsvaret. Så der er mange forskellige feltrationer. Der er nogen, der er lidt dårlige, og nogen er gode jo. Men det er jo smag og behag. Ja,
Er det ikke der, man kommer op for stigen? Ej, hvor du god! Jakob er som underviser ikke bare med for at kigge på. Nej, jeg deltager lige så aktivt som eleverne og er med i alle øvelser. Jeg skal også selv sove ude i skoven og så videre. Og jeg tænker jo egentlig bare, at det er fedt. Og det er jo også, altså... Det vil jo være lidt kedeligt bare at skulle stå og kigge selv ved siden af. Så det gør jeg også igen. Det er også en god måde at være sammen med sine elever på og få lov til at sådan gå lidt væk fra den klassiske lærerrolle til nu. Og faktisk kunne være, hvad skal man sige, om man vil lidt mere på lige fod med dem og stå der selv og bare tænke, jeg ved heller ikke, hvordan jeg bygger mit bivak. Og så kunne finde ud af det sammen. Ja. Alt var planlagt, men eleverne fik ikke nogen information om dagens program. Nej, vi ved først i morgen kl. 12:30, at vi er tilbage på skolen sådan cirka. Så ja. Og så skal vi så ud i en skov, det er det eneste. Og hvad vi får at spise. Så ja. Senere på aften gik det op for eleverne, at de skulle overnatte i en skov. En af eleverne, det er Lærke. Hun blev da også lidt overrasket over hendes egen præstation på skydeterrænet. Ja, jeg var så god til at skyde. Det må du ikke tage med. Men eleverne har trods alt hygget sig. Jeg synes, det har været en god tur. På plænen i Masby var der fredag den 6. maj fyldt med glade børn. Det er fordi Fredericia Bibliotek i dag laver sprogfitnessdag for en masse børn i kommunen. Det er børnehavebørn, som kommer og leger sproget ind i dag med nogle gode fitnessleje. Fitness for sproget. Det er nogle leje, der er udviklet af nogle studerende fra Aalborg Universitet, nogle pædagogstuderende. Og det bliver leget i hele Danmark i dag. Det er sprogfitnessdagen. Og det er lege, som fokuserer på noget med sammensatte ord, eller noget med at skal i tale sætte, hvad for nogle farver der er på nogle bestemte ting. Og det er så pakket lidt ind i, at man leger måske, at det er en heks, der har mistet alle farverne på tingene, og så skal man sammen med sine venner på sit hold finde ud af, hvilke farver der skal til, for at heksen bliver glad igen. Altså her er det jo fitness for sproget. Altså at sprogudvikle børns sprog. Og det er det her med at have børns sprog, det er så vigtigt en forudsætning for børns gode liv fremover. Og det er noget med, når man kommer i skole, noget med læsefærdighed og skrivefærdighed, hvor et godt sprog, det har en vigtig indvirkning. Så derfor så vil biblioteket gerne vise pædagoger og børnehaver, at vi kan noget med sprogudvikling, for vi kan noget andet, noget end bøger også, men her, der leger vi sproget ind med nogle gode lege. Og så laver vi nogle gode samarbejdspartnere med de pædagogstuderende der fra Aalborg, så det hele hænger sammen. Bliver du bumstærk, eller bliver du grøn i hovedet? Du bliver også bumstærk. Hvad med jer? Vil I prøve at smage? Bagved mig, der leger de trylledrikken. Og det er noget med farver, der er blevet væk, hvor heksen skal have hjælp til at finde farverne på tingene igen. Og det er sådan noget med, at man måske sammen med en marker skal i tale sætte over for markeren. Jeg tror, vindruer er blå. Jeg tror, vi skal hen og finde en blå farve. Der er en anden leger herhen, hvor det er noget med sammensatte ord. Der skal man, alle børnene får en del af et ord, for eksempel ispind, så er der et barn, der har et skilt, der står pind, og et barn, der har et skilt, der står is på, og så skal man snakke sammen om ispind, og der er selvfølgelig billeder på kortene, og snakke sammen om sammensatte ord, og hvordan man kan lege med sproget. Sætte ord, yes, yes, yes. Og lad mig se kortene, hvad har I med? I har hus, hund med, hushund, nej, hundehus, hushund, hvad har I med? Har I hundehus med? Så er det hushund? Nej! Hushund, hvad så? Det er en hund, der skal bo i huset. Er det en hund? Sådan? Okay, så det er et hundehus. Jeg synes altid, at børnehavebørn er dejlige at lege med, og pædagogerne er faktisk ret taknemmelige for, at vi laver noget for dem også. Så jeg synes, de er glade og godt tilpas. Ej, en banan. Ja. En bananbil. Ej, prøv lige at se. Mens da så er det måske, så kom kongens gamle bedstemor. Og hun kom med sin rullator. Goddag, goddag, konge. Har du spist min løve? For Dorte Grønbæk fra Fredericia Bibliotek giver det også god mening at afholde sprogfitness. For biblioteket er det også vigtigt at vise, at vi er andet end bøger. Og vi kan noget med sprog og sprogudvikling. Og for os der handler det om at få nogle gode børn ud i den anden ende, som på sigt måske vil bruge biblioteket. Efter renovering kunne personalet i Red Barn genbrugsbutik fredag kl. 12:30 slå dørene op til en lys og nu større butik. Vores Red Barnebutik, som efter 5 år trængte til, at vi skulle lave lidt om på rammerne, så vi havde nogle bedre forhold til vores kunder, og at det var lettere at finde rundt i. Altså, vi har
virkelig været på hårdt arbejde her i de sidste 4 dage, før at vi kunne åbne til en helt fantastisk butik herinde. Vi synes, vi har fået sådan nogle flotte lokaler, som vi er sikre på, at vores kunder også vil sætte pris på. Blandt andet heroppe for oven og sådan noget, hvor vi har fået sådan en stol, hvor mødre måske kan lige sidde og hvile ørerne, mens deres børn de kigger på legetøj og måske også ammer lidt deroppe, sådan lidt i fred og ro og sådan noget. Og vi synes, at butikken er blevet meget mere åben, og den er blevet lettere at finde rundt i, og vi kan vise vores varer på en bedre måde, så det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi havde sådan en lang tarm her, og havde udstyr herinde. Og den glasvæg eller glasrudevæg, der var her, har vi fået fjernet, sådan at der er lettere adgang, og så man kan se, at det ikke er sådan et hemmeligt rum, vi har herinde, men at der kan man frit gå ind. Og der har vi så fået drengetøj herinde, primært, og udklædningstøj har vi her. Vi har faktisk en del udklædningstøj og sådan noget, og de har så fået deres plads i stedet for at være i et i en kasse oppe på lageret, fordi der er jo mange børn, som synes, det at klæde sig ud, det er bare super sjovt. Altså, vi er måske lidt bag ud i Fredericia i forhold til hovedstadsområdet og sådan noget, hvor det er meget ind at gå med genbrugstøj, men det kommer mere og mere. Vi har kunder, som er meget miljøbevidste, og de handler først og fremmest det tøj, for eksempel til forår og efterår, som de kan købe i genbrug, og så køber de nyt, for det man ikke kan få i genbrug. Det kan vi jo rigtig godt lide, både for miljøets skyld, og selvfølgelig også for vores butiks skyld. Ja, vi startede jo den der forening, der hedder Retssikkerhed for Alle, i forbindelse med Jesper Gottliebs fyring. Vi har faktisk i dag over 300 medlemmer, så det viser jo, at der er massiv interesse for det her. Så indtil videre er det på frivillig basis, men vi satser på, at vi kan få nogle penge. Ullerup Bækskolens pigefodboldholds flotte indsats ved skolefodboldturneringen blev fredag fejret i byrådssalen i Fredericia. Traditionen tro blev der serveret rådhuspandekager. For en af de succesfulde fodboldspillere, Julie Ramsgaard, har det været en stor oplevelse at være med i turneringen. Det har givet en masse gode oplevelser, men det har jo også sådan, det har jo altid været ekstra træning og ekstra kamp, så på den måde kan man jo stadigvæk udvikle sig. Og spille med nogen, der måske er bedre, og nogen, der måske er lidt, sådan, hvad kan man sige, lidt mindre gode end en selv, det har også sådan hjulpet en. Julie deltog med sit hold i den store skolefodboldturnering. Det har været en virkelig vild oplevelse, og noget, man sådan lidt altid vil kunne huske, fordi at, det har været både sådan været lidt optur og nedtur. Og så har vi også hygget os omkring det, at vi har været på McDonald's efter kampene, og det her, og vi har fået virkelig meget opbakning fra for eksempel skolen og klassekammeraterne, og sådan, hvis man møder nogen nede i gaden, så har de også været sådan, at de synes, det var mega fedt at se os i fjernsynet. Så jeg synes, det var virkelig fedt. Jeg husker, at jeg sagde til jer, at hvis det var sådan, at I gik hele vejen og vand, så var der pandekær til hele skolen. I har fået en meget, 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 meget flot placering i den turnering her. Og det er jo i virkeligheden jer, der skal have de pandekær. I har repræsenteret Fredericia. Og når nogen de gør det anerkendelsesværdigt godt, så markerer vi det med rådhuspandekager. Det er faktisk en tradition, der har været lukket ned i lang tid på grund af corona. I er faktisk de første på den her side af corona. Og hvem bedre end jer at genopleve den tradition med? I skal bare vide, at det betyder noget for Fredericia, når der er nogen, der sætter os på landkortet. Og i det her tilfælde, nogle seje, unge piger og kvinder, der gør det, det gør det kun bedre. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at I er helt vildt stolte af jer selv.
Og det skal I også bare være. Havneselskabet ADP kiggede forbi fejringen for at vise deres støtte til de unge talenter. Jamen, det er vi jo for at være med til at fejre pigerne. Det, der er særligt ved den flok her, det er jo ikke fodboldhold, der har været ude at spille. Det er skolefodboldhold, som består af, kan jeg forstå, både håndboldspillere og fodboldspillere sat sammen, fordi de går i folkeskolen. Og de har været ude og repræsentere byen med et virkelig flot resultat, også undervejs. At de så kommer til finalen og vinder en flot sølvmedalje, det er jo fantastisk. Og det vil vi gerne være med til at bakke op om. Vi har netop i går haft et møde i vores lokaler i Porthouse, hvor vi har haft foreningerne i byen inviteret ind. Vi var mange, 35-40 stykker, netop for at fortælle, at vi gerne vil være med til at støtte breddeidrætten og foreningslivet i Fredericia. Og vi havde en god eftermiddag, hvor vi fik fortalt lidt om, hvad rammerne er for at uddele de her sponsorater. Og jamen, så er det her bare en god afslutning på ugen, og få lov til at komme herop og være med til at fejre pigerne. Det er lige så meget jeres dag, det her, som det er vores. Vi har bare lyst til at give jer de velfortjente pandekager, som den helt vildt ydmyge lille anerkendelse af den helt vildt ekstraordinære, kæmpestore indsats, I har gjort for Fredericia. Så er pandekager godt nok beskedne. Julie har nydt de mange nye bekendtskaber. Det har været ret nemt, at vi går jo også på skole sammen, og er alle sammen ret gode venner. Så vi kendte allerede hinanden ret godt i forvejen, men der har alligevel været skiftet lidt ud i truppen, sådan fra da vi startede med at spille til sådan her finalen. Men der er også, vi har også været gode til, og sådan, når vi har været ude til træningerne inden kampene, og hvor vi så har snakket sammen, og vi cyklede derhen sammen og sådan. Så. Jamen, vi har jo kunne læse os til, at pigerne altid har fejret deres sejre med en tur på McDonald's. Og det synes vi simpelthen, at de fortjener med den her store indsats at blive anerkendt. Så derfor så har vi jo inviteret dem ud at spise til et fælles arrangement i byen. Så de ligesom kunne afslutte på en god og festlig måde. Vi fik sådan 200 kroner per mand, hvor vi skulle ud og spise et sted her i byen. ADP. Så det skal vi jo helt sikkert få brugt. Jamen, jeg tror, det giver dem en rigtig god afslutning på hele foråret her, hvor de har været sammen om den her indsats. Så det er en god måde at afslutte på, når de også skal videre til næste år i nogle nye relationer og ja, sammenhæng. Vi er ikke så stor en by, 50.000 indbyggere, og vi kan spille lige op med et professionelt næsten hold fra København, hvor det er alene fodboldspillere, der har været afsted. Det synes jeg er mega fedt. Og igen, kunne få Fredericias navn på landkortet, det kan jeg godt lide. Så det er flot. Det var selvfølgelig alle sammen lidt skuffet, fordi vi gik selvfølgelig efter at vinde, men når man sådan tænker lidt tilbage fra det, og man ikke er så sur over det mere, så er det alligevel en vild rejse og noget, vi er glade for, jeg tænker her, at de andre også er. Fordi at det har været i rigtig lang tid, og vi har fået en masse gode oplevelser ud af det. Så. Ja, jeg har også bare lyst til at sige, som Sten også sagde, I skal være hamrende stolte af jer selv. Og det vidner det jo også om, altså der er tre medier her i dag, der vil skrive om jer, fortælle jeres historie. Der var rigtig mange busser over at se jeres kamp. Det blev vist på landsdækkende TV. I har gjort noget historisk. Mig bekendt er der faktisk ikke nogen, der har gjort det før i Fredericia. Og som Sten også siger, det skal fejres, det forpligter, at vi anerkender den kæmpe indsats, det er. Fordi for at man når dertil, så har I jo trænet, der er sammenhold, der er venskaber, og der er masser af timer, der er gået forud for det. Der er nogle trænere, et hold og en skole, som har investeret og troet på jer. Så det er jo ikke kun jer, men også jer, som har leveret en fantastisk indsats. Jeg er sikker på, som skole er I også utrolig stolte af det, der er blevet leveret. Og det er vi også som kommune, og det er jo noget af det, som jeg også håber på, at når andre kigger på jer og siger, at det kunne faktisk godt lade sig gøre. En by som Fredericia med 50.000 indbyggere er jo en relativt lille by i forhold til store
byer rundt om i Danmark, og alligevel så formår vi at sætte os på landkortet ved jeres præstation. Det synes jeg er hamrende, hamrende flot. Det var nyhederne. Vi slutter af med billeder fra 4. maj arrangementet, som du kan se meget mere til senere. Men først kan du komme med til årets 1. maj ved Tøjhuset.